Jeg har ikke fløjtet. Er det fair play, ja? Det gider jeg ikke høre på. Den er ud. Kommer! Nej, nice! Hvor er det? Mål! Nej. Du har det på film, ikke? Du får det straffespark. Han er jo oppe og bokse efter dig. Øjeblik. Jeg skal lige til at lage. Helt ind. På stregen eller bag stregen? Ja. Nej, nu ryger han ud også, Mads. Dommer! Offside. Det står i reglerne, der ikke er offside med. Den vej ud. Det står der i ordensreglerne for fanden. Prøv lige at høre en gang. Jeg gider ikke det der brok. Prøv at, jeg gider ikke det der brok. Det mener jeg seriøst. Prøv at, vi har snakket om det fra kampen. Hey, jeg taler til dig. Ja, jeg hører på det gider jeg simpelthen ikke. Tak. Ud med dig, det.